Vi er taget hen til Peter Petersen på Rugårdsvej, hvor der i lang tid har stået nogle skilte om et firma, der kan udbedre buler efter hagl i bilerne. Og det vil vi jo gerne høre lidt mere om. Og Steffen, du er en af dem, der er med i firmaet, der retter buler ud. Prøv at fortælle, hvad der sker, når der har været et ordentligt haglvejr, og folk kommer ud og ser på deres bil. Jamen det, der sker, det er det jo, DF laver jo små huller i... Folk vil nok opfatte det som små huller i lakken, men det bliver så små buler, som ligesom man kan se her. Ja. Og hvor man skal have det ind i det rette lys for, og ligesom man kan få øje på det. Men de fleste mennesker vil nok ikke få øje på det sådan lige, lige med det samme. Man skal have lys på og have reflekteret det op mod noget, for man kan se det, ikke? Så mange, der er rigtig mange derude, der går og tror, at de ikke har buler i deres biler. Som, ja, tror jeg det også. Så opdager de det til sommer. Ja. Når bilen står udenfor. Eller en solskin, ligesom i dag, hvor der er solskin, og man har været nede at vaske bilen. Og vi har lige haft en kunde inde faktisk, som har været nede at vaske hans bil, som fundet ud af, han er ude af bilen. Ja. Og det kan blive til rigtig mange? Det kan blive til mange. Den her havde 216 af dem her. Nu er vi næsten færdige med at lave den her, godt nok. Men 216 er sådan type buler der i, bare på taget. Så har den 47, kan I se her på forklappen. Ja. Ja. Og så har den nogle enkelte ned ad siderne, og typisk de her tower rails her, de bliver også ramt. Så. Det er jo smadret ærgerligt, og det ser ikke ret godt ud. Nej, det gør det ikke. Og hvis de vil sælge bilen en gang, så er det jo et kæmpe problem. Det har stor betydning på værdien, så det er vigtigt at få det lavet. Ja. Det er. Hvad gør man så? Jamen, så man ser vi den tilbage, vi får himmel, så loftbeklædningen her tager vi ned. Ja. Vi masserer det tilbage med specielle værktøjer. Og vi masserer det op på bagsiden herinde. Når I masserer det? Ja. Og de steder, vi så ikke kan komme til, der trækker vi dem ud. Med sådan en tingest her, hvor man sætter en limlut på med lim. Ja. Sætter på, og så trækker man simpelthen ud. De alle de lukkede områder. Så står I over 300 gange og laver den manøvre på den her bil? Ja, hvis der er 300 buler, så gør vi jo. Ja. Kommer der overhovedet ingen mærker sig? Nej, det bliver ligesom nyt igen. Så, det er jo en kæmpe fordel. Det er det jo. Din bil står jo originalt lagt bagefter. Du skal ikke ud og have den malet om. Og... Nej. Så det er den eneste rigtige måde at gøre det på. Hvor lang tid tager det for jer at ordne sådan en bil som den her? Sådan en bil som den her, den er gjort op i timer. Det tager jo, cirka at lave sådan en bil her. Mellem 15 og 30 timer, eller sådan, og de biler, vi har haft ind. Hvad kan det koste sådan noget her? De ligger typisk mellem 15.000 og 25.000. Ja. Og hvis de var gået til en plademekaniker eller sådan en, der udretter? Ja, så kan du gange det med to i hvert fald. Er det rigtigt? Som minimum. Ja. Og så uden den originale? Det er så skulle rettet det op og have sparklet op og malet. Og det er heller ikke den rigtige måde at gøre det på. Men det vil blive endnu dyrere. Ja. Vi må lige høre, hvor kommer alt det her fra, for det er ret nyt for mig, at man kaster noget her. Det stammer fra USA. Det har været deroppe. Jeg tror, det startede i USA i 1889. Ja. Og så kom det her jo lidt senere. Så det har været i Danmark siden 1899, jeg tror. Ja. Så for jer er det overhovedet ikke kedeligt, at der er de her store havlbyer? Jamen, så havde vi jo ikke noget at lave, hvis ikke det var. Så. Nej. Så det håber vi da selvfølgelig på, at det fortsætter. Ja. Men I er jo hjemmefra tit. Ja. I lange perioder. Ja. Ja. Så det er vi. Det gode ved det her, nu er vi hjemme, så nu kan vi køre hjem. Ja. Køre hjem hver dag? Ja, nu gør vi. Ja. I starten boede vi hernede. Ja. Men nu tænker jeg jo som bilejer på, at det kunne være, at jeg slet ikke havde opdaget, at der var sket noget med min bil. Og så kan det være, at I er smuttet. Hvad gør vi så? Jamen, de er velkommen til at ringe til os, og så ringe til værkstedet og få at vide, hvornår vi er her. Når I kommer tilbage? Ja, vi kommer frem tilbage hver uge. Nå, hver uge, okay. Hver uge, og så kan de komme ind på en gratis inspektion. Ja. Så kigger vi på bilen, om den har nogle buler. Ja, for det kan vi. Og hvis den har, så laver vi typisk en rapport på den med det samme. Ja. Men prøv lige at fortælle, hvad betyder alle de der små streger, du har lavet på bilen? Jamen det er, når vi tæller dem op til forsikringen, så skal vi mærke alle bulerne op og skrive antallet på og sende billeddokumentation ind til forsikringsselskaber. Ja. For at de godkender skaden. Ja. Så det skal vi gøre på samtlige dele, der er blevet skadet. Ja. Det vil sige, at kunden får det betalt af sit forsikringsselskab? Ja. De har en selvrisiko. Det er jo forskelligt, hvor stor en selvrisiko man har. Ja. Men, for ellers bliver det jo en voldsom reparation, det her. Ja. Ja.
Når I så får sådan en bil ind, hvad så er det første, I gør? Det første, vi gør, det er at køre lys på alle siderne med og reflektere ind i lakken og med labuler. Så kører vi den ind til vores inspektionsbanner, og vi kan se hver en ujævnhed i tage og tagstolper. Og, og så begynder vi ellers at mærke op hver enkelt bule op med en tus. Ja. Og laver en rapport, som skal sendes ind. Ja. Og så kan jeg se, at der er noget beklædning der er hivet af. Ja. Den skal også pilles ned. Og der er på nogle biler, hvor de er limet. Og det er også nogle gange kan resultere i, at der skal ny hæmmer i. Men det er ikke ret tit, det sker. Men på nogle biler er de limet i. Ja. For I skal op under den. Ja. Ja. Og hvad gør man så? Jamen, så begynder vi at massere på bagsiden med de her specielle værktøjer, som jeg viste før også, hvor vi masserer den op. Men det går jo ikke sådan lynhurtigt, som jeg havde troet. Du stod jo faktisk i temmelig lang tid. Ja, jo, det tager lang tid. Ja. Det er ikke noget, man bare lige gør. Ja, og du har en hel værktøjsvogn herovre med alle mulige størrelser. Hvad kalder I sådan nogen der? Jamen, det er forskelligt. I jeres verden, det er en hale rod. Og en hvad? Det er en fisk. Valhale. Og en valhale? Vi kalder det valhaler. Og nå, den der valhaler? Det er forskelligt, hvad folk kalder dem. Ja. Men det her er en valhale. Ja. Den bruger vi ind i vangerne. Ja. Så at du stod og hamrede på den bagefter også, ovenfra? Det er, hvis det kommer lidt for langt op. Også når man står og laver tagstolper, hvor man suger buler op, så er de typisk trækket for langt ud. Så slår man dem forsigtigt tilbage igen, så det passer. Ja. Så de kommer tilbage til oprindelige stand. Ja. Hvor længe skal kunden undvære sin bil her? Det tager 1 til 2 dage. Okay. Så er vi 2 mænd, der hopper på. Så. Ja. Tak fordi du ville forklare os om det. Jamen, og god arbejdslyst. Jo, der er jo lidt buler tilbage. Ja, tak. Peter, det er dig, der har fået besøg af de her 2 havlteknikere. Det er rigtigt, ja. Og du fortalte, at de opdager, hvor der er kunder på en speciel måde. Jamen, jeg tror, de finder med i vævesækken og ser, hvor der er henne. Jeg tror, de har en speciel havlgud. Så de er jo kommet fra med at høre, hvor han nu smiger havlene henne. Ja. Og så tager de simpelthen afsted. De rejser land og rige rundt, både her i Danmark og i Tyskland og Østrig og USA og så andre steder også. Så det er ikke engang dig, der har bestilt firmaet? Det er det ikke engang, nej. Det er faktisk den modsatte verden her. Normalt plejer jeg at rekvirere nogen, hvis jeg skal bruge nogen, men her kommer de til mig og fortæller mig, at du har nok fået havl på din bil også. Ja, det har jeg godt nok. Skal vi ikke rette dem for dig selv? Jo, det kan vi da godt finde ud af et eller andet. Og så smed de sæltaskerne fra hestene der, og så gik de ombord med bilerne. Ja. Og så har vi så fået lavet alle vores biler. Men du var ude og kigge på alle bilerne efter havlvejr. Opdagede du alle de der? Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Det der havlvejr, det kom jo lørdag morgen der, lørdag før jul. Og jeg vågnede ved det simpelthen derhjemme, ved det bragte, og tænkte, hold da bokker nu. Nu falder helt taget på sammen og sådan noget der. Ja, ja. Og så tænkte jeg, åh nej, det er nok ikke så godt med bilerne. Så har jeg, om lørdagen der har jeg fri, men der har en weekendcelle på. Inden bag jeg må gå og kigge på bilerne. Og han vender tilbage til mig og siger, der er ikke sket noget. No. Så var jeg så på arbejde om søndag, så går jeg ud og tjekker. Der er ikke sket noget. Så tager jeg en bil ind søndag aften til mandag morgen, hvor vi skal til at gøre den klar. Og så da jeg får den ind og får den tørret op og får lys på den, så går jeg godt til. Det var ikke så godt. Der var buler. Og der var mange buler i den. Så man opdager det faktisk først, når bilen er tør, og man får den set i det rigtige lys. Ja. Så kan man se det. Ja. Men ikke før. Var det så alle dine biler, der havde fået sådan en tur? Det var alle dem, der havde stået udenfor i hvert fald. Ja. Vi havde også nogle stående inde. Ja. De havde selvfølgelig ikke fået, men alle dem stod. Det var cirka 70 biler. Og de skulle igennem den her tur alle sammen? Ja, de skulle igennem. Det var slavisk. At tage bilen ind og få den set efter, få mærket buler op, få den anmeldt til forsikringen, få den afklædt indvendigt af. Se her, der skælder man jo ved her, det loftet af. Tage overloftet ned eller togklædningen ned. Og så får man så ved et rettet, og får dem samlet igen, og så færdig. Ja. Er det alle biler, der tager imod på samme måde, eller er der biler, der er hårdere i? Ja, der er forskel på, faktisk. Nogle biler kommer der lidt buler i, altså nogle, der er lidt bløde i metal, og andre, hvor der er mere metal, og den er hård i taget, der kommer ikke så mange. Ja. Eller måske der ikke nogen. Vi har faktisk også haft biler, som de har stået lige ved siden af hinanden herude på pladsen, så har de fået uens. Ja. Og det har jo også lidt af, hvordan havnene de falder og vinder og så videre. Og så også selvfølgelig, hvordan materialet det er stift. Er det de rigtig dyre biler, der bedre kan klare det, eller hvad? Nej, de større biler er der lidt mere tykkelse i pladedelen af. Ja. Ja, og det gør altså, de er mere stive i det. Ja. Man kan sige, de små, lette biler, det er dem, der er værst faktisk. Ja. Det er dem, der går mest over.
ligesom vi har en Mazda 2 her, det er også en lille bil faktisk, ikke? Og ja. Den har fået forholdsvis mange. Ja. Ja. Man kan ikke engang sikre sig imod det, men man kan jo have været parkeret et eller andet sted. Ja. Selvom man har en garage, så skal man holde et andet sted. Ja, ja, du skal holde den i garage. Ja, have den i garage. Eller en carport. Vi har faktisk haft nogle kunder, ikke? Hvor halvdelen af bilen holdt i carport, og resten holdt udenfor. Og det skinner lige nøjagtigt. Fordelen, eller foran, der var indenfor, der var ikke noget i, men resten af taget og baglænden, jo, der var. Ja. Så hvis der kommer havl, så er det garage. Og ja. Det skynder sig at gemme sig. Ja. Det bliver man jo nødt til. Ja, det gør man. Man kan jo være i byen, og selvom man har en garage derhjemme, så hjælper det jo ret meget. Det er ret meget, når jeg gør det. Så du har haft besøg de her fyre i rigtig lang tid? Ja, nu er jeg også træt af dem. Ja. Ej, det er gode, ja, det er vigtigt, dygtige folk. Ja. De kan deres kram, ja. Og nu gør vi jo det, at vi er færdige med de biler, vi har haft, og nu har vi så kundebiler inde nu, hvor folk efterhånden, som folk lige finder ud af, at der er kommet buler i, enten ved de selv har opdaget det, eller ved de er kommet over til os, og vi har tjekket bilen for dem. Ja. Og vi har fået at vide, at de så bare, at de kommer en gang om ugen, så man kan stadigvæk komme ind til dig og bestille en tid. Og det vil fortsætte noget tid ud endnu, afhængig af, hvordan det er, når man opdager sine biler. Fordi der er ingen tvivl om, at området fra Korup af og ind mod Vildstoft og Porup og ned til Ålykken, de har fået lidt, i Næsby har fået også. Ja. Så det er rimelig lokalt. Og i Alstrup har ikke indtryk, at der er nogen, der har fået noget, eller Blomskyst. Men det er simpelthen, det er meget lokalt. Så de lever simpelthen af andre folks ulykke med deres biler? Ja, det kan man godt sige. Der er også nogen, der er bedemænd jo, så det så er det det, men altså, ja, det kan man. Ja. Hvis man nu ikke havde dem, så må man jo også hilse det, fordi så skulle bilen jo helt skilles af og sparte sig op. Ja, det gjorde man jo lige før i tiden. Det gjorde man før, ja. Og det er altså noget med det, de gør her, fordi der er ikke noget, man kan ikke se noget bagefter. Nej. Slet ikke, og bilen er fuldt på højde med, som den var før. Har du før i tiden skulle sende bil afsted til at få sat nye sider på, sådan noget, på grund af havl? Ja, før har jeg faktisk med nogle biler, jeg har opkøbt, som der var buler i, altså. Ja. Og der har vi, revet for rettet, altså sparet lidt ud om alt, ja. Ja. Ja, det var kun en bil. Ja. Men jeg tror nok, at hvis jeg skulle vælge forfra, så ville jeg hellere have dem rettet på den måde, som man gør nu. Ja. Det er bedre. Ja. Ja, det er rigtigt nok, det kan overhovedet ikke ses. Det kan ikke ses. Ja, nu har du set den, inden vi startede, og nu har du set den efter, der er ingenting. Ja. Og der, du kan ikke, lakken er lige så fint, der er ikke noget med sprækker i lakken, eller noget sådan. Hvis man nu har haft en bule fra en påkørsel i siden, hvad så? Det kan man også ret, faktisk. På samme metode? Ja, kan man. Afhængig lidt af, hvor bulen sidder hen, men mange gange, så altså, hvis man får det, man kalder bilkabuler, det kan man også sagtens. Og bilkabuler? Det kalder man bilkabuler, ja. Det har man som regel fundet, når man er ude ved handlen ind, og nu er det lige at slaske den dør op i. Ja, det er rigtigt. Der er en indkøbsvogn. Ja, det er rigtigt. Ja. Det er i hvert fald spændende at se. Jeg kan slet ikke forstå, at jeg ikke har hørt om det her før. Nej, men du har nok ikke været udsat for havl eller for bilkabuler. Nej, det har jeg ikke. Jeg har været udsat for havl. Du har været udsat for, ja. Men jeg har ikke opdaget nogen buler i taget. Nej, det skal man også lige. Jeg tror, det er heller, jeg må lige komme hjem og kigge. Du kigger bare, ellers så kommer du bare ned til os, så hjælper vi dig. Tusind tak skal du have. Selv tak.